Det er min kanal, og i dag laver review på The Basilisk X Hyperspeed Eraser. Så mindre snak om i action, jeg starter videoen. Jeg købte The Basilisk fra Elgiganten, fordi jeg kiggede efter en ny mus, og sjovt nok var det noget af en tur. Jeg tog bussen ude ved Tostrup og fik musen over ved Elgiganten derude. Nu når jeg var derude, tog jeg også i IKEA, fordi... Jeg mener, det er IKEA. I kender mig. Eller gør I? Når man er omkring musen, jeg står hen til The Unboxing. Okay, så her har vi den. Meget kraftig indpakning. Okay, så får vi den her i, og... åbnet der. Og der. Så tager vi en... okay. Okay, så har vi en manual her, og vi har nogle klistermærker. Det er faktisk ret cool. Så herovre, der har vi en... ja, der har vi selvfølgelig selve musen. Ja. Og... tada! Så specifikationerne er måske der, hvor det hele bliver lidt kontroversielt. Fordi I kigger måske på den vægt og tænker, hey Connell, hvorfor vil du købe en mus, der vejer så meget? Lad mig lige stoppe dig der. Det kan godt være, at den vejer meget. Men personligt, så synes jeg, de der hardcore gamermus med huller i, det ser grimt ud. Og for mig så er aesthetics altså vigtigere end alt det der vægtrøv. Plus, jeg synes, det føles mere premium. Men noget af det mere tekniske har jeg ikke rigtig forstand på, og betyder ikke det største for mig. Dog en ting inden for det emne, som jeg er lidt ærgerlig over nu, er at scrollwheelet er snappy og ikke kan være frit, fordi jeg føler, det er meget bedre. Men altså, min mus før det havde heller ikke et frit hjul, så det er jo ikke ligefrem en downgrade, det er bare nederen. Så omkring måden musen er bygget på, der har jeg nemlig lidt særlig mening, fordi materialet er fantastisk. Altså mine hænder bliver sendt til himlen lige så snart jeg sætter min hånd på den. Især foamwristet, som har de der bitte små knopper, der gør den er så behagelig. Også fordi en stor grund til at købe den her, var fordi jeg ikke havde foamwrist før, og jeg har altid haft lyst til det. Men den ting, hvor jeg altså bliver lidt er omkring knapperne. Altså selvfølgelig er topknapperne fantastiske, men sideknapperne har et problem. Altså når jeg holder på den med min hånd, så er det let nok for mig at nå de to aflange knapper, som er brugt til at gå frem og tilbage i en browser. Men den knap i enden, altså den er virkelig tilfredsstillende, når man får klikket på den. Men jeg kan ikke nå den. Altså selvfølgelig, hvis jeg tipper mine fingre over, så kan jeg godt. Men det føles bare nederen. Så den knap har jeg ikke indstillet til at gøre noget ind i programmet. Og det kan godt være, at det er fordi, jeg har små hænder. Og jeg synes nu ikke, at den er billig. Men jeg synes, det er en retfærdig pris. Hvis jeg kunne gå tilbage, jeg vil tage Pro-versionen i stedet. For det X'et betyder, at det er budget-versionen. Så min endelige vurdering er en 7-10. Hvad for noget? Nej, jeg mener 7,5 ud af 10. Så vil jeg anbefale den? Ja. Yeah. Men er det det allerbedste? Nej. Men jeg elsker den. Og så længe min vurdering sidder der, så kommer jeg ikke til at skifte. I hvert fald ikke i forløbig. Så det var alt for nu. Håber I kunne lide videoen. Og nu når du alligevel ser videoen færdig, så overvej at like videoen. Det hjælper meget. Så farvel, og ses i næste video.